Hej kæreste, fantastiske du, og tak for æren, at du sidder her i dag og lytter med. Jeg hedder Sanne, Sanne fra Kjell fra Hjertekriger.dk, og jeg vil spørge dig, har du nogensinde oplevet, at der var en behandler, en healer, en klaverjant, en kropsterapeut, en numerolog, eller nogen som helst anden, der har sagt det, jeg har sagt til mindst 1000 mennesker? Jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Hvor mange har også pengementorer og alt muligt andet, der ikke kunne hjælpe mig. Fordi de ikke var dygtige nok, grundige nok, selvforløst eller helet nok. Og ikke havde selvindsigt nok. Og ikke kunne nå højt nok op til, hvor jeg står på min frekvens, i det jeg er super mega høj frekvens, som der nu er en masse kvinder, der også begynder at brande og positionere sig selv på, men uden at de ved, hvad det er. Så har du nogensinde mødt nogen behandler eller rådgiver, der er reelle nok, ærlige nok og har selvindsigt nok til at sige, jeg vil gerne, men jeg kan ikke. Dengang jeg stod med en af mine første fantastiske værktøjer i min hånd til blandt andet at kunne give andre en ny aura. Nej, hvor kom der mange til mig. Og nu bliver jeg rørt igen, fordi i 17 år, nej det passer ikke, 2007, tog jeg den anden uddannelse, som virkelig gjorde, at jeg skillede mig ud. Og det passer ikke, og jeg bliver helt rørt igen, fordi jeg kommer i tanke om det. Allerede da jeg går i gang med at være behandler i 2006, i en alder af 30 år gammel, der kommer der klienter til mig, der har været hos kropsterapeuter, og lige siger, ja, undskyld, der var altså en pause, hej kære Connie, op fra Grønland. Fordi allerede da jeg begynder som kropsterapeutisk behandler. Jeg blev ikke færdiguddannet, fordi det var noget værre rod, det var noget fuck, og fordi vi elever på Brixen oplevede store, store overgreb. Vi oplevede overgreb og for overskredet grænser, at et nej blev ikke overhørt, fordi lærerne sagde til os, at I skal overskride jeres egne grænser. Plus nogle af os oplevede også med vores lærer, at vi følte os voldtaget. Og så står jeg der i min kropsterapeutisk klinik og behandler og arbejder på mine klienter, og så kommer de til mig. Så kommer de klienter til mig, der var som jeg, og siger, Sanne, det du laver, det minder om Body SDS og Manovision. Så siger jeg, ja, det er reelt set også derfra, jeg stammer fra, men jeg overskrider ikke dine grænser. Jeg presser dig ikke mere, end du kan rumme, og jeg har ikke brug for at skulle bevise noget over for dig, fordi når jeg behandler dig, så er det ud fra, hvor du er og hvad du har brug for. Så lige så snart jeg trådte ind i den her alternative holistiske branche, hvor alle siger, de kan det hele, de ved det hele, de kan hjælpe alle, og de vil hjælpe alle. Hold nu op, en branche er trædet ind i, med masser og masser af løgne og bedrag og halve sandheder. Da jeg forlader det danske forsvar i 2005 og har posttraumatisk stress fra fuld skrue. Jeg har så mange traumer med i min bagage, der er fuldstændig løbet over ende. Jeg har gigt, jeg har 2 stykker spiseforstyrrelse, jeg har kroniske smerter, fordi jeg ender... Det har jeg allerede, inden jeg ender faktisk i kørestolen. Jeg har begyndt med autoimmune sygdomme og alle mulige allergier og alt muligt andet. Og der står jeg, at jeg er så uforløst. Men ved du, hvad jeg opdager? At intet af det, jeg prøver, virker, for jeg måtte selv gå ind og udvikle det og give det til mig selv. Og lynhurtigt, på grund af det selvansvar, jeg tog for mig selv hver dag. Selvom jeg havde posttraumatisk stress og kroniske smerter, kunne jeg godt have klienter, for jeg er ikke sådan en, der misbruger mig selv. Jeg kan stå 5 dage og undervise, hvor jeg måske har lungebetændelse. Det har jeg gjort 3 dage, har jeg undervist med lungebetændelse. For jeg bruger ikke af mig selv undervejs, fordi jeg står så rent og fint og har fyldt mig selv op. Jeg har taget min egen medicin. Og jeg kan huske, at jeg på et tidspunkt var hos en kropsterapeutisk behandler, og så siger han til mig, at jeg har feber og influenza i dag, og han var virkelig dårlig. Både i sig selv, men også til behandlingen. Og han var ikke nærværende. Og jeg er også i nogle kæresteproblemer med min kæreste, jeg har mødt på uddannelsen, jeg underviser på. Det var bare så kikset og kejtet. Og det fik soldaten i mig til at blive endnu mere. Jeg skal have styr på mit shit, som de færreste har styr på deres shit. Og det var derfor, jeg blev behandlernes behandler, mesternes mester, terapeuternes terapeutiske behandler, for at hjælpe dem, der hjælper andre, med at hjælpe dem selv bedre. Så har du mødt nogen, der nogensinde har sagt til dig, jeg kan ikke hjælpe dig, jeg er ikke god nok, jeg kan ikke nå dig,
jeg vil gerne, men jeg kan ikke. Det har jeg ikke selv. Det er ikke så længe siden, der var en kvindelig mentor, som for det første, når man kommer ind og skal undervises hos hende, så skal man bruge hendes skabeloner. Det vil sige, at man skal tilpasse sig selv og sige nej, sig selv til at følge hendes teknikker, og så vil man så tjene en masse penge. Så hvis du siger, jamen det virker ikke for mig, så vil hun sige, så er det fordi, der er noget i vejen med dig. Og ved du hvad, det kunne jeg aldrig finde på, fordi du og jeg er ikke som andre. Du hverken er som andre, ligesom jeg, og vi skal heller ikke være som andre. Så det er derfor, at når jeg hejerne af, at nogle af jer ringer til mig, så er det et skræddersyet forløb, du kommer ind til hos mig, der er tilpasset dig. Ikke omvendt. Du skal ikke komme ind til mig og passe ind i en kasse, hvor du bliver syg og går ned med fladet, og du kommer heller ikke ind hos mig, der tager til mig igennem dig, hvor jeg fylder mig op igennem dig. Jeg er så hård. Fy for satan. Det kunne jeg aldrig finde på. Og det er det, de fleste de gør i dag. Så afviste den her kvindelige mentor mig for ikke så længe siden. Og så sagde jeg til hende, det du gør nu, du er faktisk ikke i gang med at afvise mig. Du er faktisk i gang med at afvise dig selv og alle dine traumer og dig selv i al din uforløsthed. Fordi du kan ikke, skal du have sådan en gammel gavet en som mig ind på dit forløb, plus der var en anden, der var mindst lige så dygtig som jeg, så skal du opgradere dig selv og nå op til et andet niveau, du ikke har været på før. Og det kan du ikke, og det vil du ikke, på grund af dine mange, mange store uforløste traumer, du bærer med ind i din virksomhed. Så hvordan ved du og jeg, at det menneske, vi henvender sig til, er uforløste? Er uforløste? Er i traume adfærd? Og at de ikke kan hjælpe dig? Ja, du skal nemlig passe på, fordi de fleste har lært det, der hedder overtalelsesteknikker. Det vil sige, at de taler ind i din frygt og trækker i dig. Og på den måde kalder dig ind som kunder. Det er den ene ting, de gør. For det andet, så gør de det, at de siger, jeg kan hjælpe dig. Jeg kan hjælpe dig med at omsætte 500.000 eller 100.000. Hey, jeg har lige omsat for 70.000, så det kan jeg hjælpe dig med. Hey, at Peter lige har omsat for 70.000 for første gang, er ikke ens betydende med, at han i morgen kan gå ud og lære dig den teknik. Sådan hænger det altså ikke sammen. Fuck, jeg tabte tråden, og så skulle jeg egentlig have noget at drikke. Jo, så hvordan ved du, at de ikke er der, hvor de er? Så kommer der den næste teknik, de har lært. Og det er, at de har et script, et manuskript, hvorpå de siger, hvor er det, du gerne vil hen? Hvad er det, du gerne vil opnå? Og hvad er det, der står i vejen herfor? Så man lærer i dag inden for den her alternative coachingbranche og den spirituelle branche og pengeindustribranchen, hvor man skal lære at omsætte og tjene mange penge og blive en rigdomsmester, jeg skal give dig. Der lærer man en masse teknikker til at kalde andre ind, i stedet for bare at være bundreel og sandfærdig. Jeg har haft mange, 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 mere end 1.000 klienter, eller folk, der har henvendt sig til mig, hvor jeg har sagt, jeg kan desværre ikke hjælpe dig, hvor jeg mærker det i hele mit indre. Og nogle gange har det været, fordi de har været så dybt traumatiseret, der har jeg måske ikke været der, hvor jeg kunne hjælpe dem før i tiden. Andre har det været, at de praktiserer spirituel selvforherligelse. De er så dygtige, at de ved det hele, de kan det hele. Problemet er bare, at de er fuld af traumer, som gør, at de har disassocieret dem fra dem selv og kan ikke mærke dem selv. Så er der selvfølgelig også nogle af dem, der har været de her meget maskuline kvinder, der også er i den traumeadfærd, der hedder, at de er oppe i deres hoved og intellektualiserer alting. Skal regne den ud og skal styre og kontrollere. Det er også traumeadfærd. Og du kan også se, når en behandler altid har travlt, altid er stresset, altid har meget, de skal se til, at de har en freaking fucking fuld kalender. Det er også traumeadfærd. Fordi der er ikke nogen af os, der kan holde til. Jeg er kvinde. Hvis du er kvinde, så kan vi ikke holde til at arbejde konstant. Det kan vi så også se på din krop, der ikke har det godt. Så hvordan ser kroppen ud hos den behandler, vi står overfor? Så kan det selvfølgelig så godt være, at der er nogle andre ting, der spiller sig ind. Man er måske i før menopausen, man har taget for meget på, men at man det mindste gør noget ved det. Nu er jeg selv blandt andet kropsterapeutisk behandler, jeg er traumaterapeutisk behandler, jeg er regressionsterapeutisk behandler, alt det jeg selv har lavet af værktøjer og teknikker. Jeg er sensitiv håndteringsekspert, jeg er numerolog, jeg er shaman, jeg er mange, mange, mange ting. Og karmisk liberator. Det betyder, at jeg har brugt hundredvis af timer på at sidde og rydde ud i mit eget og forløse og forløse og forløse, og det er det, der gør, jeg er så dygtig i dag. Men der er noget, jeg har haft med mig fra starten af, som mangler inden for den her branche. Det er at være bundreel og ærlig, og også ikke mindst sandfærdig over for sig selv. Der kan jo nogle gange godt stå et menneske, hvor man siger, okay, jeg kan godt hjælpe dem,
men det føles ikke rigtigt. Og det er blandt andet, når der kommer nogle divær, der henvender sig til vores forretning, så nogen, som vil have særbehandling, og de vil have, at det skal foregå på en bestemt måde, og de har ingen selvindsigt, men de siger, at de ved det hele, men de ved absolut intet om dem selv, fordi de også er i traumeadfærd. Og så vil jeg også bare gerne sige, hvis du genkender til at have traumer, så skal du spørge dig selv, vil du gerne være besværlig og umulig og kompleks og holde fast i alle dine skjolde, alle dine mure, alle dine traumer, alle dine forsvarsmekanismer? Vil du gerne det? Og blive ved med at have det skidt og lede i stilhed og gøre det svært for alle omkring dig og have det godt? Eller vil du have det godt? Vil du være besværlig, tung og krævende, eller vil du have det godt? Du kan ikke begge dele. Du kan ikke både være besværlig, tung og krævende og få det godt. Og hvis du virkelig spurgte ind til de her kvindepengementorer, der bare skal tjene penge og penge og penge og penge, og virkelig spurgte dem, hvem er du? Og har du det godt? Jo, men jeg har det godt. Jeg har mange klienter, jeg har mange penge, jeg har en mand, jeg har en børn. Jeg har børn. Så spørger man igen, men har du det godt? For nylig var der den her kvindementor. Hun er meget, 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 meget ops på at tjene sindssygt mange penge. Det er virkelig. Dem er der mange af. Oh my god, de lover også, at du nok skal komme ind og tjene 100.000. Du kommer aldrig til at tjene 100.000, når du ikke tror på dig selv, og når du ikke har noget at sælge. Og du skal ikke hæve dine priser, når du ikke har noget, der er det værd, der matcher den pris, du hæver det til. Du skal satme kunne levere en ordentlig vare, hvis vi andre skal betale en høj pris for den. Jeg ved godt, jeg er hård, men det, og du ved også godt og mærker, at der er en sandhed i det, jeg siger. Hun havde så mange klienter og havde så travlt, at hun næsten ikke havde tid til at give os hendes mentee, der havde betalt kassen for at komme med på forløbet. Hun havde næsten ikke tid til os. Så går hun også ind på nettet og siger, nu vil jeg gerne tilbyde enkelte sessioner. Vil du til? Så tager hun flere kunder ind, men hun har i forvejen ikke tid til os andre. Det er traumeadfærd, det er kamp, det er flugt, det er undvigende adfærd. Og det er også forning. Der er 4 traumeresponser. Kamp, flugt, frys og foran, som er pleasing, selvopoffrelse, selvunderkendelse, selvudslettelse, det er, at man mister sig selv til at gå ud og være der for andre. Så jeg håber, at du inden for den her spirituelle branche, alternative branche, holistiske branche, coachingindustrien, alle de her online kurser, der er tilgængelige på internettet, passer på. Fordi der er mange, der ikke kan det, de siger. De kan ikke levere det, de siger. På et tidspunkt så studerede jeg hos en pengementor. Jeg elsker at studere og lære nyt. Jeg freaking elsker det. Så sidder hun undervejs og siger, namaste. Og hun kaldte det et spirituelt pengekursus. Der var intet spirituelt i det kursus. Og jeg sad efter tredje dagen og ventede på, at der kom noget, hvor jeg bare tænkte, wow, lær mig noget nyt. Jeg har læst hos de nogle af de største mentorer ude i verden, fordi jeg synes, de er fantastiske, hvad jeg ikke har brugt af 100.000 vis af kroner på det, for at forstå mig selv, og det jeg laver, og universet os alle sammen bedre. Det eneste spirituelle, der var, det var, at hun sagde namaste. Men det var ikke et spirituelt pengekursus. Og jeg lærte ingenting, så jeg fik også mine penge tilbage. Så mange siger, at de kan hjælpe dig. Men det ved de ikke, fordi det vil kræve, at de skulle kende dem selv bedre, og de også skulle kende dig selv bedre, og kunne mærke ind i. For eksempel, lad os nu sige, at du henvender dig til mig. Så vil du høre mig ofte sige, hov, jeg kan godt hjælpe dig med at få flere klienter, og tjene flere penge, og tiltrække den rigtige partner, men fordi du er nede i din grundsubstans, som ligger nede fra din navle til dit underliv, stadig er uforløst i dine store traumer, og har store traumer med dig, så vil du tiltrække en partner ud fra din sorg. Sorg, der møder sorg af 2 halve mennesker, der forsøger at finde balancen. Det vil sige, at et menneske med sorg står sådan her, et andet menneske med sorg vil du derfor tiltrække, og så forsøger man at finde balancen, men når den ene så tager på tur, så falder den anden. Så det er den gamle tids energi og parforhold. Og dem er der også rigtig, rigtig mange af de her succesrige mennesker, der er i. Det ved godt, de egentlig skal videre fra det forhold, men det er jo meget godt at være i det, jeg har, fordi jeg ved jo, hvad jeg har. Så har du nogensinde mødt en behandler, der tør at være ærlig over for dig og sige, jeg vil gerne, men jeg kan mærke, at jeg ikke kan, fordi du ikke er klar endnu. Det har jeg sagt til mange, du er der ikke endnu. Og nogen har jeg også sagt til, du er for svag fysisk. Det vil sige, at hvis jeg sande skulle hjælpe dig i morgen og give dig et løft i din krop, så vil du falde ned igen. Så det har jeg sagt rigtig, rigtig mange gange. Og så sender jeg dem så til Torben og Diana i Birkerød. Du behøver ikke at besøge dem i Birkerød, for man sender dem blot sine bloddrupper på et kaffefilter. Det hedder radio9.nu. Og så bliver de løftet op, og så kan de komme tilbage til mig. Men når du kropsligt løftes op, så løftes du også i din følelsesmæssige bevidsthed, mentalt og spirituelt, og kropsligt selvfølgelig. Så er der mange, jeg har sagt nej til. Skal jeg tænke mig om, det var for svage. Der er også andre, jeg har sagt nej til.
Jo, det er gamle kunder og klienter, hvor jeg har sagt og har været reelt nok til at sige, hey, har du ikke været med på et af mine tidligere kurser? Dyk ned i det, og har du brug for noget bagefter, så er jeg her. Jeg er ikke bare for at tjene penge og ribbe din penge på, og jeg har slet ikke for at sørge for, at nogle mennesker hverken skal gå ned i banken for at låne penge. Det kunne jeg aldrig finde på, og det er der mange, mange, mange kvinder, der har gjort igennem årene. Har ingen penge til at leve for, har ingen penge til at tage hånd om dem selv, og går for lud og koldt vand, fordi der er pengementorer, der har sagt, hvis du køber, der er nogle kvindementorer, der siger, du får ikke flere penge, end du tilsvarende investerer i dig selv. Fucking bullshit. Der var en ung kvinde, som var på hun var bistandsklient. Det tror jeg ikke, det hedder i dag. Det hedder noget andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er lige nu. Og så fandt hun en eller anden mentor, hun gik hos. Og så kopierede hun vedkommende. Og det sagde hun også til sine kunder. Gud skal takke lov. Alt hvad jeg har, det har jeg fra mine mentorer. Så gik der ingen tid. Så gik hun ud og underviste til store forløb til 30, 50 og 70.000. Og sagde blandt andet til flere af mine kunder. Og altså tidligere klienter, de er ikke mine selvfølgelig. Alle er fri til at gå deres vej. Ja, du får ikke flere penge ind, at du tilsvarende investerer i dig selv. Og så gav den ene kvinde 70.000. Og hvad fik hun for dem? Ingenting, stort set. Fucking ingenting. Hun solgte ingenting, for hun havde ikke noget at sælge. Hun havde rådgivning, der var en tro kopi af hendes mentorers ord. Så pas nu for fanden godt på dig selv. Der har aldrig været så mange af I skønne sjæle, der i den her tid vågner op og har brug for hjælp. Men find nu en, der er reelt og ærlig nok. Ikke mindst over for sig selv. Og ikke har i sinde at tømme din pengekonto for alle dine penge. Fordi det så kan man sige, Sanne, du kan være ligeglad. Ja, det kunne jeg nok godt. Men da jeg selv har været en af dem, der er blevet snydt og bedraget af en masse kvinder, der har sagt, de kan hjælpe mig, at de er dygtige nok, og de har erfaring med det. Og så står jeg der bagefter og har smidt mine penge hos dem og siger, what the fuck, det fik jeg ikke en skid ud af, hvis ikke jeg blev syg. Fordi de tog til mig, tog til dem igennem mig. Så kender du det? At du har prøvet noget, hvor du er blevet fuldstændig drænet for energi. Så sent som i går, så sagde en skøn klient til mig, jamen Sanne, jeg begyndte på det her forløb, så skulle jeg gøre det, og jeg skulle gøre det, og jeg skulle lave den her opgave, og jeg skulle også indlevere det, og så skulle jeg også gøre det her med mig selv, sagde hun så, jeg kunne ikke. Jeg blev fuldstændig udmattet, så siger jeg, det er jo klart, når du i forvejen er stresset og udbrændt. Dig, der er stresset og udbrændt, det er én ting. Men ned under din stress og udbrændthed, der ligger der altså uforløste traumer. Det er det næste lag. Først skal du have stoppet ulykken og komme ned, så du kan begynde at fylde på dig selv. Og ulempen ved, at du går til en traumebehandler, det er oftest, at de ikke selv er forløste. Og når du går til en traumebehandler, må de aldrig rippe op i gamle traumer. Det kan jeg bande dig for. Bande på, at de ikke skal. Så når jeg laver for eksempel traumebehandling på dig, eller regressionsterapi, eller jeg går ud og kigger til din tidligere liv, og jeg klirer dig for seksuelt misbrug eller overgreb eller krænkelser, så er det mig, der går vejen for dig. Du skal satme ikke have ribbet op i noget, gå tilbage i gammel adfærd, eller stå med noget, som reaktiverer, altså en masse traumetrigger, aldrig i livet. Og der er ikke så mange, der er bundreelle nok. Det er, vi skal op i en højere aldersklasse og trin, før vi kan finde nogen, der er virkelig, virkelig dygtig og har stor, stor erfaring. Bare fordi du er nyuddannet blomsterbinder, er det ikke ens betydende med, at du binder flotte buketter. Du binder højst sandsynligt de buketter, du lige har lært. Og bruger de værktøjer, du lige har lært. Du er ikke kommet dertil, hvor du kan bruge hele paletten af din erfaring endnu. Og det har jeg selv kunnet i alle de mange år. Selvfølgelig før i tiden, så kunne jeg ikke forløse traumer over telefonen, eller frigøre afmagten, eller sorgen, eller tristheden af din traumer, der ligger i din underliv. Det kunne jeg ikke over telefonen, det kan jeg i dag, fordi jeg bliver ved med at udvikle mig selv. Så det var det, jeg ville i dag. Jeg vil bare lave sådan en lille, pas nu godt på dig, kæreste du. For helvede, mand, mærk efter, pas godt på dig. Gå hellere ud og spørg til andre, fordi er du klar over, hvor mange hundrede kvinder, jeg har set, de kan hjælpe andre med angst og PTSD og smerter og stress og udbrændthed? Nej, de kan ej. Det vender tilbage, fordi de ikke er nede at arbejde på celleplan og heller ikke er sluppet fri af deres eget. Det er det, jeg kan. Jeg kan gå ned og fjerne det på celleplan. Jeg kan også fjerne det på det bioenergetiske plan i vores aura og via det guddommelige DNA, der løber op igennem vores rygsøjle op til universet. Vi er i en anden tid, hvor der skal nogle andre værktøjer til. Vi er i en anden tid, hvor det, der virkede før, ikke virker mere. Vi er i en anden tid, hvor jeg som behandler, og de andre som behandler, kræft dig, vi skal gøre det godt.
Og det håber jeg også, du gør. Jeg håber dig, at du øver dig i, og øver dig i, og øver dig i alt, hvad du kan. Og være godt og gøre godt for dig selv. Mig, jeg er passioneret. Jeg er fuld af ild og power og dynamik. Ligeså vel som jeg er hjertelig og kærlig og omsorgsfuld. Jeg viser den, jeg er. Og ingen er perfekte, og det skal hverken du eller jeg være. Jeg hæpper på dig og ønsker dig en dejlig dag. Tak fordi du så med, skønne sjæl. Og så er der den der udfordring. Hvor fanden lukker jeg den henne?